Hejsa, i dag skal vi lave trickshots. Det er dobbelt. Så vi går bare i gang. Den ene fik du. Igen kun en. Du skal have begge jo. Hvorfor får du kun en? Den der gang fik du ikke engang den eneste, mand. Vi bytter. Nå, okay. Det kan jeg være. Vi bytter hende. Væk med det der buller. Barn! Den ramte bordet, gjorde den ikke? Jo, kan. Så man prøver at tage den her. Det kommer ikke til at fungere. Så I lige ved det, vi har allerede lavet en, hvor det kommer med en flaske. Nu prøver vi med 2 flasker. Det er 100 gange sværere. Ja, fordi han skal kaste med begge på samme tid. Jeg prøver at se. Vi er ret nye på YouTube. Vi har kun lavet 2 videoer. Men hvis I ser den anden video, så skal I bare gå ind og give der lidt like også. Og subscribe. Okay? Nej! Den der var så tæt på!